Velkommen til Institut for Geoscience. Vi holder til i de her 3 bygninger i det sydligste af campus, tæt på Aarhus bymidte og vandet. Kig med indenfor. Her lærer du om jorden, dens opbygning og geologiske processer, der hele tiden forandrer betingelserne for livet på jorden. Klima, vand, råstoffer, pladetektonik, vulkanisme og livets udvikling er centrale temaer. Meget af undervisningen finder sted i auditoriet, der er det største lokale på Geoscience. Lige nu er der undervisning i mineraler, fossiler og bjergarter. Her lærer du jordens byggesten at kende, og du kan følge livets udvikling gennem fossiler. Vores foyer bliver brugt meget i hverdagen til at hænge ud og hyggesnakke i, og til faglige og sociale events. Rundt omkring i bygningen kan du se forskellige udstillinger med fossiler, krystaller og andre spændende fund fra jorden. Tæt på undervisningslokalerne finder du sekretariatet, hvor du endelig skal kigge ind, hvis du har spørgsmål. Her ser du et undervisningslokale. I øjeblikket er det kurset Videregående struktur- og feltgeologi, der er i gang. De studerende lærer at kortlægge et område og konstruere geologiske tværsnit. Som en del af kurset indgår en felttur til Alperne. Der er flere feltture på uddannelsen, både i Danmark og i udlandet. Du lærer at tolke geofysiske data og opstille computermodeller af opbygningen af undergrunden. På den måde kan du finde frem til, om der er stabile lag, så man kan placere f.eks. en havvindmølle. Meget af det udstyr, vi benytter på feltture og i forskningsprojekter, laver vi selv. Det foregår i værkstederne, hvor vi blandt andet bruger 3D-printere til at printe komponenter til udstyret. I mikroskopilokalet kigger du på tynde skiver af sten. Du lærer at identificere mineraler og bjergarter og at afsløre historien om prøverne. De farverige billeder af mineraler. En del af din uddannelse foregår i laboratorier. Her er de studerende i gang med at undersøge en borekerne nærmere. Prøven stammer fra et forskningsprojekt i Grønland. Vi har mange 100 meter af prøver, de fleste er fra Arktis eller Grønland. Her bliver borekernen scannet for at måle indholdet af forskellige grundstoffer. Det kan fortælle os om fortidens klimaforhold. I laboratoriet finder du også vores laserdiffraktometer. Vi bruger den til at undersøge materialets kornstørrelser. Det fortæller os, hvor materialet kommer fra og hvor det er ført hen. Mikrosonden bruger vi til at vise et forstørret billede af et mineral. Den måler den kemiske sammensætning i mineralet og fortæller os, hvordan det er dannet og hvor det kommer fra. Andre maskiner måler på lignende vis de kemiske sammensætninger. Nogle prøver skal opløses under ultrarene forhold. Det foregår i vores Clean Lab, hvor luften er 1 million gange renere end luften udenfor. Det her er vores bachelorlæsesal. Her er der et stort fællesområde med studiepladser og små lokaler, hvor du kan arbejde sammen med din læsegruppe eller sidde alene og fordybe dig. Når det er tid til at skrive dit speciale, kan du få en plads i vores speciale læsesal. Det sociale miljø er en vigtig del i din studietid. De studerende har deres helt eget opholdsrum og køkken, hvor du kan møde andre studerende på tværs af årgangen. Det er også her, der er fredagsbar. Du har nu fået et lille indblik i forskellige lokaler, hvor vi underviser, bygger udstyr, arbejder i laboratorier, læser i studieområder og hygger sammen i den fælles kantine. Vi håber, du er blevet nysgerrig og gerne vil lære meget mere om de spændende ting, vi arbejder med.